Her er studenterboghandlen. Den er tom lige nu, men snart der er den fyldt af nye og gamle studerende, der skal have fat i bøger og kompendier til studiet. Man kan godt tænke, det er da en fin fidus sådan at have en boghandel på universitetet, og den må da tjene rigtig godt på at ligge der. At der er nok en eller anden rig multinational finansfidus, der tjener kassen på at eje den. Men studenterboghandlen er faktisk ikke ejet af nogen. Den er nemlig det, der kaldes en erhvervsdrivende fond. Og den her fond, den har så en bestyrelse, som består af 4 videnskabelige medarbejdere fra SDU, 2 studerende og en medarbejderrepræsentant. Og fonden, den blev oprettet i 1981 på initiativ af studenterrådet, og ja, nu går der vist historieundervisning i den, var. Nå, men hvorom alting er, så er den lavet for, at I som studerende skal have mulighed for at købe alle jeres studiebøger, kompendier osv. et samlet sted på universitetet. Ja, for at sikre, at I som studerende kan få alle jeres undervisningsmaterialer nemt og sikkert. Vi kan næsten ikke vente til, at der kommer gang i universitetet igen, for vi glæder os så meget til at møde vores gamle venner og til at få nogle nye nede i studenterboghandlen.